Ja, okay, kom så. Du er rygsøjl i morgen. 43,5. Nej, men det er jo penge. Husk det, Kakasu. Husk, penge, så går det. Det kan vi lige betale for sygeregningen. Pause. Ramte dig i nummerne. Råt i fælden. Ramte ikke så hårdt. Kom så, vi kan gøre det. Vi kan tage det.